Fuck dig, dommer. Det er det mantra, 2024 har lært os, nationalt såvel som globalt. Når en international domstol afsiger en kendelse om, at der er sandsynlighed for et folkedrab i Gaza, og at angrebene skal stoppes, og nødhjælp skal komme frem til de civile, så er reaktionen fra vores og andre regeringer, fuck dig, dommer. Vi anerkender hverken domstolens narrativ eller din afgørelse, for vi har som land en anden opfattelse af, hvad der er rigtigt eller forkert. På den anden side af Atlanten har vi kunnet opleve den amerikanske kongres give stående og bragende bifald til Benjamin Netanyahu, når han i sin tale kaldte den internationale domstol for antisemitiske løgnere, og derefter selv udlagde den rigtige sandhed for de jublende amerikanske kongresmedlemmer. Og endnu en gang understrege mantraet, fuck dig, dommer. For mig vil 2024 komme til at stå som det år, hvor de institutioner og autoriteter, der gennem et langt liv har haft en tro på, vil stå som et bolværk for menneskerettigheder og retfærdighed, ubønhørligt fik trukket guldtæppet væk under sig, oven i købet af demokratisk valgte regeringer. Når institutioner som den internationale domstol, FN, Læger uden grænser, Amnesty International og Røde Kors taler for døve ører til de mennesker, der er valgt til at stå som repræsentanter for vores nationale moralske kompas. Så ikke bare skammer jeg mig på mit lands vegne, jeg ser også alle advarselslamper blinke forud. Når menneskerettighedskonventionerne og krigens love ikke længere er det papir værd, som de er skrevet på. Når den juridiske pyramide, som efterkrigstidens ledere er opbygget, for at sikre, at selv nationer og deres politikere kan stilles til ansvar for deres handlinger. Den smuldrer. Hvad har vi så, der beskytter dig og mig? Hvad er det for en form for civilisation, vi efterlader til vores børn og vores børnebørn? Den kastrering af det internationale juridiske system og de mest fremtrædende humanitære organisationer, vi har oplevet i 2024, er ikke noget, som kun grænser sig til civile massakre i Gaza. Deres autoritet er endegyldigt blevet taget fra dem, som vi troede var de øverste myndigheder, og politikere kan fremover vælge at følge de love og regler, som de selv mener er de rigtige, alt efter hvem der er de gode og hvem der er de onde. Historien burde have lært os, at det er et skræmmende scenarie, når ledere med magt og indflydelse ikke kan stilles til ansvar for deres handlinger, men bare kan sige, fuck dig, dommer. Her i Danmark, hjemme i vores egen nationale andendam, er den nye verdensorden langsomt, men sikkert ved at sætte sit præg på vores hverdag. Den danske statsminister har gået udtryk for, at vi ser ind i en usikker fremtid, på baggrund af udefra kommende trusler mod vestlige værdier og europæisk sikkerhed og frihed. Men de indefra kommende trusler er i mine øjne lige så skræmmende, hvis ikke mere skræmmende. For det er trusler, vi selv har mulighed for at eliminere, uden at vi gør det. Vi risikerer at rådne op indenfra, ganske langsomt, ved at erstatte vores moral, ære og medmenneskelighed med friværdi, forbrugsfest og national selvforherligelse. Statsministeren har også gjort sig selv til det danske symbol på selektiv retsopfattelse ved demonstrativt at erklære den israelske stats i en international domstols øjne forbrydelser i Gaza til selvforsvar. Ligesom hun har irettesat både journalister og medlemmer af Folketinget for at stille utilbørlige spørgsmål eller have forkerte holdninger. Fuck dig, dommer, og fuck jer, der stiller spørgsmålstegn ved det. Fra toppen af dansk politik bliver der skabt et narrativ om, at fornuftigt tænkende og lovlydige borgere kan se logikken i, at en stærk militærmagt i selvforsvar kan bombe, udsulte og tørste civile til døde. At det er acceptabelt at blokere nødhjælp, bombe skoler, hospitaler og infrastruktur, og dræbe nødhjælpsarbejdere, læger og journalister i et omfang, som vi aldrig har set før. Alt imens Danmark både køber og sælger militært udstyr fra og til Israel. Den del af vores befolkning, som stiller spørgsmålstegn ved, hvordan det kan lade sig gøre, at vi i 2024 kan livestreame et folkedrab i farver, uden at hverken domstolen eller FN kan gøre noget ved det, bliver betegnet som antisemitiske eller terrorsympatisører. Men verden er ikke sort-hvid, heller ikke i Danmark. Nogle af os
kan godt se skelne nuancerne. Vi kan godt føle empati med Holocaust og have respekt for jøder, og menneskers ret til at udøve lige nøjagtigt den religion, de ønsker. Samtidig med, at vi fordømmer de forbrydelser mod menneskeheden, som staten Israel begår i Gaza, og de krænkelser af international lov, de begår ved besættelsen af Vestbredden. Nogle af os kan også skelne nuancerne i terror, uden at forherlige det og uden at billige det. Vi kan godt føle empati med mennesker, som har været offer for undertrykkelse og overgreb fra en overmagt. Og vi kan godt have respekt for et folks ønske om frihed. Samtidig kan vi føle sorg over uskyldige menneskers død, uanset om de, der dræber dem, handler på vegne af en stat eller en organisation. Stater har, i modsætning til civile og organisationer, rådighed over en udøvende magt i form af militær og politi, som gør, at de kan trumfe deres version af ret igennem. Men når den ret bliver til uret, så bliver modstand til pligt, som det siges. Spørgsmålet er så, om modstand kan udøves åbent, eller om den er nødt til at være skjult, for ikke at blive dræbt eller fængslet. Her til lands har vi i den sidste tid set, at borgere, som har vist deres åbenlyse afsky mod Israels forbrydelser, er blevet straffet ved danske domstole for udtalelser, der siges at billige terror. Til det kan jeg kun sige, fuck dig, dommer. Jeg anerkender hverken domstolens eller din afgørelse, for jeg har som borger en anden opfattelse af, hvad der er rigtigt og forkert. Men i modsætning til den internationale domstol, så har den danske stat en udøvende magt i form af politiet, som kan bruges til at sætte trumf bag domstolens afgørelse. Og domstolene er forpligtet til at håndhæve og dømme efter de retningslinjer, der udstikkes fra den lovgivende magt, hvilket vil sige den regering, der klart har valgt et fuck dig, dommer til den internationale domstol. Så nu er spørgsmålet, om den folkelige modstand mod folkedrab her til lands kan fortsætte i det åbne, eller om den må henvises til det skjulte, og om vi er på vej mod et verdenssamfund, hvor det ikke er international lov, som er det afgørende, men våbenmagt og voldskapacitet i de enkelte lande. Må Gud bevare os i Danmark. Godt nytår.